Halløj, halløj. Jeg havde jo lige lovet, at jeg skulle op på taget og lave en træning. Så kommer jeg derop, og det står nede i stænger. Alt er vådt. Og det gider jeg ikke lige at træne i. Så jeg har tænkt mig, at jeg laver min cardio hernede. Jeg har lagt dobbelt op på måtte og måtte. Og prøver at hoppe på det. Når nu jeg træner, så skal I bare give den maks gas. Hvis jeg lige er sådan lidt, prøver at holde det sådan lidt stille, så er det jo fordi, jeg ikke vil larme til dem, der er nedenunder. Og jeg har jo ingen anelse om de er hjemme, da det her er, klokken er lidt over 12, så det er jo ikke, jeg aner jo ikke, om de er der. Men hvis de er der, så skal det jo helst ikke være sådan, at det hedder sig, at jeg larmer. Så jeg vil prøve, for nu har jeg jo besluttet mig for, at jeg skulle lave den her træning, så derfor så gør jeg det. Indimellem hver cardio er der en form for mave-cardio-træning, sådan noget mountain climbs-agtigt, plank-jumps-agtigt noget. Og der må du bare følge med, så godt du kan. Jeg kører. Det er 10 sekunders pause, 50 sekunders træning. Og jamen, det er vist egentlig bare det, og jeg har taget mine sko af også. Jeg tror måske også bare, at jeg tager mine sko af. Fordi at det kommer ikke til at gøre noget godt for mig, tænker jeg alligevel. Og jeg skal jo bruge det her gulv. Så men det var også bare det. Jeg tror lige, at jeg vipper den en lille smule op. Det var det. Den første er sådan en squat jump combo. Nej, går du væk. Så jeg vil lige skrue op, så gik der lige det. Sådan. Og yes, så det vil sige en squat jump og en squat feet climb og en jump tuck. Squat jump, feet climb, tuck jump. Squat jump, feet climb, tuck jump. Squat jump, feet clap, tuck jump. Det er hårdt at lande blødt. Det var den første. Så skal vi lave mountain climbs, cross ends. Og den foregår på den her måde, at den krydser ind. Fortsæt. Jeg har lige et mærke, der sidder og driller. Jump lunge, 4 styks, og 2 jump ups. Så det vil sige 1, 2, 3, 4, bliver 1, 2, så skifter vi. 1, 2, 3, 4, oh. jump. Det er vist nødt til for at skifte ben. Oh man. Hvem er lige den her for den kurve? Så er det den her mountain climbs. Cross ends. Igen.
Rapunzel, come on. Give it your max. Oh, oh man. See, honeys. Four jacks. Two, three, six, four, ten. Two, three, four. Two, three, six, four, ten. Man kan også godt tage armene ned, smule. 2, 3, 6, 8, 10. Mountain climbs, leg out, something kind of reptile on the run. Husk nu, hold bagbenet. Burpee. Vi laver, i stedet for at lave sådan en med noget langt hop, så laver vi bare burpee double jack, eller squat. Kommer ned, kommer ind, double squat. Mountain climbers, reptile run. Oh, it's burning bad. Force it. Okay, min kondition skal der i hvert fald også lige have et løb opad. Ej, hvor er den modbydelig. Det var nu helt sindssygt. På gulvtæppe. Det hele skrider. Uf.
Lige stand, knee in, lift off. Så knee in, lift off. Skift ben. Og for et eller andet, der starter mig til. Lift off. Åh, det er ikke nemt på det her tæppe. Det er jo ikke sådan, når man regner med, at man skulle gøre det ude. Feet clap, lift off. Tempo. Jeg er lige nødt til at styre landingen. Ikke nemt. Men det gør vi ikke, så vi laver i stedet for plank side to side hops. I know you love these. Just walk if your knees are not strong enough. Carrie har været inde på min hjemmeside og skrive, hvad for nogle øvelser hun havde. Det er blandt andet den her. Undskylder, at jeg er lidt ynkelig. Men det var 12 minutter. Det som man kan sige er, at på 12 minutter kan man sagtens presse sig selv så meget, at man kan få sved på panden, og man får arbejdet hele kroppen igennem, så... min elskede mand, der lige sagde hej. Og en gang mere, og en gang mere, ja! Husk, gå ind på min hjemmeside. Der har jeg lige lagt et indlæg op, at I skal prøve at foreslå forskellige øvelser, som I synes, jeg skal putte ind i en træning. Og så gør jeg det her lørdag eller søndag. Der laver jeg en træning, hvor alle de øvelser, I nævner, de kommer med på. Og det kan være alt lige fra burpees til en, ja, hvad ved jeg, en V-up. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Det er jo ikke sikkert, at hvis I foreslår 100 forskellige øvelser, så kan jeg jo selvfølgelig ikke lave dem alle sammen. Men jeg vil prøve at tage et udpluk af dem, jeg også et eller andet sted hader selv. Fordi det er nemlig tit det, der sker. Det er, at jeg laver en træning, hvor jeg laver øvelser, som jeg godt selv kan lide. Så når I foreslår nogen, jamen, så kommer jeg jo også til at skal lave nogle øvelser, som jeg måske ikke er så vild med. Og det er jo sådan ret praktisk. Så... jeg håber, at du synes, det var sjovt at være med. Og to all you English people, hope you like the workout, even if it's some Danish. And till then, bye.